Vi bestemmer lidt selv, hvad vi laver, fordi lærerne de stoler utrolig meget på os. De går ikke og holder øje med os, ligesom på en del andre efterskoler, som jeg har hørt om. Vi bygger meget på samtalen og demokratiet. Da jeg kom her, der var jeg rigtig generet, og jeg kunne ikke se folk i øjnene. Og, altså, jeg har fået den fedeste oplevelse af at kunne være åben og ikke behøves at være bange for, hvem jeg er. Vi er sådan indrettet på Nordsamse Efterskole, og vi synes, det er spændende at have folk, der er meget forskellige. Derfor har vi også vores fem linjer, som appellerer til nogle forskellige dele af mennesket. Ansvar for egen læring, så altså, hvis man kommer og ikke vil lære noget, så får du heller ikke lært noget, men hvis du kommer og gerne vil lære noget, så får man lært en masse. Hvis du nu vil have, at den skulle træde fremad, ikke også? Ja. Så, og du vil have alle de her farver. Det er simpelthen at give udtryk for sin egen kreativitet, og det er glæden ved at male, og glæden ved at også at være sammen, fordi vi hygger os samtidig. Det ved jeg ikke. Vi har en del faglærer, vi har også materialelærer i det hele taget, hvor vi lærer at bruge forskellige teknikker. Hvor vi også altså, har forskellige former for oplæg, og det kan være af mere rolig art, men det kan også godt være meget, meget udfordrende art, hvor vi sætter noget rigtig heavy rock på, og så simpelthen danser vores billeder. Vi kan også bruge bagsiden af pinsen her, så får vi vores struktur. Og så kan jeg putte lidt blot på. Kunne jeg putte lidt blot på her? Vi er ude i Langøer, vi har friluftsliv, salas, og vi skal ud og sejle i mikkenjoller, som I ser her bag ved mig. De friske drenge og piger, de er ved at sætte sejl på, og så skal vi ud og sejle. I friluftsliv og salas, der er vi jo næsten altid ude i det friske vejr hele året, og nu her om efteråret og om foråret, når det er dejligt solskinsvejr, og vandet ikke er alt for koldt, ja, så sejler vi. Du går for meget imod vinden. Og drengene og pigerne, de lærer selv at sætte sejl på det hele, sådan at vi kan komme hurtigere sted og få noget ud af det. Og det giver også rigtig god fællesskabsfølelse, fordi der er ingen, der bare kan drive den af, hvis det er, man er i gang med noget. Fordi at så er det der, at så går det hele går bare i stå. For eksempel i mikkenjoller, hvor der skal være sejl og alt muligt på en gang, og det skal vende til vinden, og det skal nogen, der skal styre roret. Og det er ikke for driver der på nogen måde. Vi bruger på Nordsams Efterskole bruger vi jo meget tid på at forklare, hvordan vi synes, man får et godt liv. Ved at være åben over for folk, der er anderledes end selv, ved at hjælpe hinanden, ved at indgå i et fællesskab. Og det bliver tit sådan noget, som lyder rigtigt, fordi vi voksne står og siger det. Men man ved det først rigtigt, når man har prøvet det. Og der er det så godt med friluftslivet her, fordi der oplever man det simpelthen. Vi behøver sådan set ikke at forklare så meget. Det kommer helt af sig selv. Jeg vil sige, at friluftslivet det er for alle. Ja. Altså, alle kan være med til friluftsliv. Det er bare et spørgsmål, om man gider. Ja. Musik og spille guitar, det er den bedste måde for mig at udtrykke mig på. Både nogen, der kommer uden at kunne noget. Vi har også folk, der er smadret dygtige på forhånd. Og vi har mulighed for, at alle lærer noget. Og alle lærer samarbejde omkring musikken også. Vi bliver nødt til at have nogen, der kan lide at spille musik, og nogen, der vil det. Fordi selvfølgelig skal der være nogen, der gider at spille musik, før der kan være musik på et efterskole. Og selvfølgelig er det fedt med et efterskoleband. Men man skal øve sig. Og man skulle kunne ville det. Her spiller vi sammen, vi skriver vores musik sammen, vi optræder med det, optræder for andre med det også, bruger det sammen med teater. Jeg
stor del af samarbejdet, en stor del af medindflydelse. Det er meget vigtigt for os, at alle har indflydelse på det, der foregår i øjeblikket.